Hvad er det, vi skal sige? Vi skal sige lidt om motivationsdagen. Og til det, der vil jeg i hvert fald sige, at man kan sige, man finder måske ud af, hvad man rent faktisk bruger sin energi på, når det er, man sidder og kigger ned i skolebøgerne. Man finder måske ud af, hvad man vil bruge resten af sit liv på, og i det hele taget, så bliver man meget motiveret af dagen. Hvad siger du, Karl? Jeg synes, det måske lige er at stramme den. Altså, I skal ikke have noget af det her noget. Nej. Noget som helst. Okay.